Hej med jer, og de bedste hilsner fra ham, den meget gamle oldsag efterhånden. Det er ikke bare mig, I skal se på. Look at my background. Ja, I skal se, hvad han selv her. Vi sidder her og kigger på jer, gør vi. Her har vi så Klumme og Tamre, som spiller firhændig. Farmor eller mormor er lidt generet, og her er den unge indendørs arkitektstuderende. Sådan var. Og her har vi så Bird Swingers. Uden lyd, desværre. Men det er ren nostalgi. A blast from the past. Courtesy of Rosanna's Productions.